Hvad laver du? Imod den eneste parti. Hvad? Ja, imod. Jamen, det er sgu da demokrati, vi lever i. Er det ikke det? Jo, så stemmer. Så skulle du da ikke gå og pille sådan noget derned. Okay. Det er demokrati, alle skulle da lov til at sætte op til valg. Okay. Så gå hen og stille den der op igen. Kan du komme i gang? Det bliver lidt svært, vil jeg indrømme. Jamen, så må du sgu da se, hvad du kan gøre. Hen og så pille den der op igen, dit fjols. Jeg kan måske lige sige, hvad du hedder. Det er Hans Dæk. Hvad hedder du? Så jeg har noget til dig. Hvad? Hvordan gør man så det? Ja, hvordan gør man så det? Det er det, vil jeg indrømme. Det er lidt deres skyld for at lave dem pap. Nå, det er simpelthen deres skyld nu. Hvad hedder du? Siger Erik. Erik? Ja. Erik!